Jeg tager 10 bucks! Det er ikke altid det, man drømmer om som barn, der kommer til at ske. Og jeg havde på et tidspunkt tænkt, at jeg skal aldrig nogensinde ønske mig en hønneboks. Ved du, hvad det er? Nej, hønneboks. Det er sådan en boks, man kan have sine hønner i. Nå! Til havemøblerne. Altså en hønneboks til høner? Hønner. Ikke dyr hønner, vel? Nej, ikke høner. Nå, hvad så? Hønner. Nå, fordi han troede også, ja. Jeg tager 10 bucks! Nå. Nej, hønner, det er det, du har på reoler, ikke? Eller hylder? Ikke hylder. Hønder. Jeg har en hønneboks. Hønneboks. Ja. Hønneboks. Nå, arh, det har jeg i hvert fald. Ja. Har du en hønneboks? Ja, jeg har hønneboks. Men, altså, sygt nok. Så når man sælger sine havemøbler, skal man skrive, hey, jeg sælger mine havemøbler med hønneboks. Hønneboks, hvis du sælger den også. Uden høns. Ja.